lavet større bryster, da hun synes, at hendes bryster er for små. Tror du ikke, det kommer til at gå lidt ondt efter operationen, Maria? Jamen, så må man leve skønhed. Et halvt år efter operationen ser vi Maria som et meget, meget gladere menneske. Jeg er så glad over resultatet. Hvad har det gjort ved dig eller for dig? Jeg er blevet glad for mig selv og min krop, og det er i hvert fald helt sikkert de 80.000 værd. Jamen, jeg håber, at du er blevet glad for det så. Det er jeg. Så er der en løs plads. Nadia kommer ind på skadestuen. Hun har fået en 3. grads forbrænding, og derfor kræver det, at hun får en hudtransplantation, som går ud på, at hun får fjernet huden fra låret og flyttet op på overarmen. Det er en operation til. Du gjorde det helt rigtigt ved at putte din hånd i koldt vand med det samme. Jeg er sikker på, at resultatet vil blive forholdsvis pænt. Jeg håber, at han også er glad for, at handlet så hurtigt. God bedring. Vi snakkes ved. Mange tak. Ha' en god dag. I 15 blev født med ganespalte, men hendes forældre valgte at lade hende beholde det. Nu vil hun gerne have den fjernet. Normalt får man fjernet læbe- eller ganespalte, når man er få måneder gammel. Jeg har altid været ked af at gå rundt og se sådan ud. Folk har altid taget fingre af mig på gaden. I skolen var jeg klassens tykke pige i 6. klasse, så fik jeg anoreksi. Nu ønsker jeg bare at kunne få et ansigt, som ikke har nogen misdannelse. For en gangs skyld, lad dem væk. Nå, lad mig se. Glad for det. Jeg er meget glad for resultatet, men jeg håber selvfølgelig, at ejet vil blive lidt pænere. Men jeg kan allerede mærke nu, at folk ser anderledes på mig. Jeg føler mig meget gladere. Det har ændret mit liv. Kan plastikkirurgi ændre dit liv? Svaret er ja.